Jeg har altid været en rigtig fjernørd. Jeg havde nogle smerter ved min tredje pude, ved min store tå. Vi havde prøvet rigtig meget med laser. Jeg har prøvet at holde nogle lange pauser. Og jeg blev ved med at have smerter under min fod. Der blev jeg så henvist herud til klinikken. Jeg fik nogle såler herude, og allerede efter en måned, halvanden, så kunne jeg mærke, at der var noget bedring med sålerne her. Og det gjorde, at senerne kunne få lov at hele, selvom jeg stadig trænede. Og det var det vigtigste for mig, når jeg spillede badminton 6 gange om ugen. Det her med, at jeg stadig kunne træne, mens min store tå kunne få lov at hele.